Reformationen, dårskabens pris. En gruppe mennesker, som er i samme situation som mig. Det er dem, der kan lide at høre og fortælle mirakelhistorier. De kan slet ikke få nok af det overnaturlige. Jo vildere deres historie er, jo mere tror de på dem. Han mener, at hvis man køber afladsbreve, så kan man skære tid af i skærsilden, og så dør man, slipper fra sin lidelse. Dem, der tager det roligt med falsk tilgivelse af deres forbrydelser, og på den måde skærer lidelsestid af i skærsilden. Hvad skal jeg sige til dem, der får foræret alting? Rigdom, hæder, nydelse, mad, evig sundhed og et langt liv osv. Og til sidst sidde i himlen med Kristi side. De mener, når man er død, så skal det være endnu bedre i himlen, og de tror, de kan opnå et bedre himmelliv ved hjælp af små trolddomsagtige tegn, som en eller anden har bildt dem ind at tro. Og mon det ikke af samme grund, at hvert land tilkalder sin egen helgen. Hver helgen får tildelt sin egen rolle. Den ene er god til den ene ting, og den anden er god til en anden ting. Nogle enkelte helgen har mere magt end andre, eksempel Jomfru Maria. Nogle mennesker ærer hende mere end Kristus. Hvad kræver mennesker af disse helgener? Det må være dejligt at være uvidende. Der findes mange tåbeligheder, og de findes i mange afskygninger. De kristnes liv er præget på uvidenhed, og præsterne bliver ved med at fodre folk med løgn for at få penge. De ved, der er penge i det.